der kommer bare helt midt i det hele. Er vi i gang? Jeg har fået ny bag igen. Jeg laver en vlog på min skole, og nu kommer Anna kørende helt fra kameraet. Ligesom hun også kører før. Men ja, det er min skolesvag, kan man sige det. Ja, nu er min kameramand lige følger rundt her. Så laver vi lige sådan en der. Og der kører Anna, det er fint, og så kører vi videre. Og så filmer vi lige derovre. Og der er en derovre, som også har en YouTube-kanal. Ja, så går vi lige længere frem her. Og så filmer vi derovre. Og her der er lavet græs, der er rigtig græs. Så kommer Anna kørende igen. Ja, det var det, jeg stod før. Ja, vi filmer ikke lige over på legepladsen lige nu, fordi at vi filmer ikke lige over på legepladsen lige nu, fordi at der er ret mange børn, fordi vi er ude i frikvarteret. Og så der er faktisk 2 derovre, der har en YouTube-kanal. Det er Pauline og Dan. Er der flere? Jo, Karoline og Signe. I skal gå ind og søge på Karoline og Signe, så kommer I derind. Ja, du skal huske at holde kameraet sådan der. Ja. Anna, kommer du lige herover et øjeblik? Det er Anna, der kører derover. Hun har ikke sit... Jo, har hun ikke? Anna, har du din egen YouTube-kanal? Nej, det har du ikke. Ja, du skal komme. Det går bare godt der. Sådan der. Kan du godt finde ud af at stå selv? Nej. Det er godt, så holder jeg. Se. Okay, fint. Hvad er det, jeg skal? Du skal sige, hvad du hedder, selvom jeg har sagt det. Okay, jeg hedder Anna. Anna, må jeg på dit voiceboard? Eller filme det? Ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Nu skal I bare lige se, hvor brugt jeg er til det her. Start hernede. Det vidste jeg godt. Første fejl. Anna, hjælper du mig lige her? Så skal du gøre med. Så skal du... Ja. Ej, hvor proof jeg lige var der, var. Så I det. Det var slet ikke, fordi Anna hun holdt mig hele vejen. Nej. Ja, Anna er der ikke sådan rigtig meget at sige. Men ja, det er min skole. Vi mangler så lige den der ting, der er deromme. Der er en stor legeplads deromme. Ja. Og så er der også... ja, der er skolegård der. Nej. Skolegård deromme. Der er skolegård. Og Grønnegården, den ligger også der. Inden. Det lød. Der, det der. Vi prøver lige at gå længere herover. Anna, du skal følge med. Anna, du skal også følge med. Sig noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, I kan... Nej, vi skal ikke til farvel endnu. Min kameramand, hun tror, at vi skal til farvel endnu. Det skal ikke. Og bare lige så I ved det, vi er ude i de store frikvarter nu. Og jeg... For fanden, Anna. Anna, hun falder. Det skal jeg ikke prøve, det gør det sjovt. Nå. Og så derinde, der ligger aflagen. Ja, vi skal ikke lige gå derind nu, for vi må ikke filme indenfor. Vi kan gå ned i kælderen, der er meget hyggeligt. Nej, det er der ikke. Kom, Anna. Jeg ved ikke, om lige Anna kan komme der med sit wakeboard. Jo, hun kan den vej ned. Men det er ikke desværre. Det er bare der. Ej, det er bare der har været med til at lave dem her. Det er fordi, der var nogen, der havde klistret dem fast. Ja, det er et gasrør. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der er derinde, men vi går bare længere. Og så lige nedad her igen. Og derinde, der er der en eller anden spand. Der er noget uhyggeligt derinde. Det er epidem
giver vi bare lige. Ej, der ser vådslag. Så kommer jeg spøgelser ned. Det er hvor så mange stole er det egentlig. Nå, det er der, hvor alle pedellerne de har deres værktøj og skål og sådan noget. Ja. Sådan der. Og så går vi op. Her. Nå, Anna, du havde ikke taget dit waveboard med. Eller er du det? Ja, der har været en trappe her, som I nok kan se. Det er der her. Ja, så er vi heroppe igen. Og vi kom derover fra. Der kommer jeg.